Som leder i Halsnæs Kommune er det dit ansvar, at dine medarbejdere kender til reglerne inden for IT-sikkerhed. Både for at beskytte følsomme oplysninger om borgerne, men også for dine medarbejderes egen skyld. Lad os lige løbe igennem de vigtigste regler for en sikkerheds skyld. Tavshedspligt. Du skal sikre dig, at medarbejderne ved, hvad det vil sige at have tavshedspligt. De personfølsomme og fortrolige oplysninger, de får kendskab til gennem arbejdet, må de under ingen omstændigheder dele med uvedkommende. Og det gælder altså både under og efter deres ansættelse. Adgangskoder er fortrolige. Alle medarbejdere skal have hver deres brugernavn og adgangskode for at få adgang til kommunens IT-systemer. Det er personalelederen, der har det øverste ansvar for medarbejderne og deres autorisationer, og skal løbende sikre, at medarbejderne oprettes, ændres og nedlægges på kommunens netværk og systemer. Adgangskoder er personlige og strengt fortrolige. Og hvis der er mistanke om, at adgangskoden er blevet misbrugt, skal man straks kontakte IT Service Desk på telefon 47 78 51 14. Brug sikre mailtjenester. Når medarbejderne skal sende fortrolige eller følsomme oplysninger til borgere og eksterne samarbejdspartnere, skal du sikre dig, at det altid foregår krypteret, enten via send digitalt funktionen i mailsystemet eller DocuMail. Brug aldrig normal arbejdsmailproces til den slags. Data skal behandles forsvarligt. Data opbevares forskelligt afhængigt af fagområdet, og du skal sørge for, at dine medarbejdere er bekendt med den aftalte praksis. Data og dokumenter med personfølsomme oplysninger skal altid opbevares enten i kommunens journalsystemer, i fagsystemer eller maksimalt 30 dage på kommunens netværksdrev. På den måde bliver der automatisk taget backup-kopier, og man risikerer ikke at miste det hele, selvom PC'en skulle gå ned eller forsvinde. Hvis det handler om følsomme eller fortrolige oplysninger, må du aldrig gemme dem lokalt på computerens C-drev, i Dropbox, Facebook, andre sociale medier eller på bærbare medier som f.eks. USB-nøgler eller lignende. Opslag i fagsystemer. Det er vigtigt, at dine medarbejdere kun slår op i fagsystemer, hvis det er i forbindelse med deres egne arbejdsopgaver. De må for eksempel ikke lave opslag på venners eller families oplysninger. De skal vide, at alt, hvad der sker på kommunens fagsystemer, bliver registreret. Hvis der er mistanke om misbrug og strafbare forhold, har du som leder mulighed for at anmode om en IT-sikkerhedsrapport. Det er et logudtræk, som viser, hvilke transaktioner en medarbejder har udført i et givet system i et givet tidsrum. Som ledere i Halsnæs Kommune har vi alle et ansvar for at passe på borgernes og kommunens data. Det er en vigtig del af jobbet at overholde IT-sikkerhedsreglerne. Så sørg for, at dine medarbejdere kender reglerne. For en sikkerheds skyld.